velkommen til på stedet. I dag står vi på Møntergården, som er et museum for Fyns historie. Jeg står her med Christine, som er formidler her. Og hvad er det, vi skal i dag? I dag vil jeg gerne tage jer rundt på Møntergården, som er et museum for Fyns og Odenses historie, og viser, hvordan Fyn har påvirket verden, og hvordan verden har påvirket Fyn. Det lyder jo super spændende, så skal vi ikke bare se os lidt omkring? Vi er nede i første sal af udstillingen nu. Dejligt højt til loftet også. Altså. Det er der, ja. Og her der kan man så se de her søjler, der kommer ned op fra loftet, som ja, det er det, du man kan om. Se ovenpå også. Ja. Hvilken betydning har de her søjler, eller er det bare fordi, det ser godt ud? Jamen det her, det er også for at understrege, at vi nu er kommet ind i det industrielle Fyn. Okay. Og understreger al den industri, der har været. Ja, for der har der er meget mere industri, end man lige tænker på, når man går rundt i Odense i dag, at der har jo ligget store industrifabrikker i Odense, altså Tietgen og så videre. Lige præcis. Thomas Petrie. Hvor er vi på vej henad? Jamen nu bevæger vi os ind i skoleuniverset. Okay. Bogens verden. Ja. Herinde der har vi den sorte skole. Det vil sige den strikse skole, den tidlige skole, og den skole, som H.C. Andersen han havde så meget. Ja. Med latinskoler og sådan noget. Og herinde, der har vi den frie skole, og alle altså den nye måde at lave skole på. Og hvor skal vi hen af? Nu er jeg nemt til at fare vildt her. Ja, men vi skal den vej. Den her vej? Ja, det er yes. Fordi, vi har spærret noget af på grund af det her corona, ja. Og så man kan ikke gå igennem til alt. Yes. Her der bevæger vi os ind i det besatte Danmark og det besatte Fyn, ja. Som både har været besat af svenskerne og så senere hen af tyskerne. Ja. Så det er det, man kan få lidt viden om her. Ja. Det er super smuk udstilling. Og det her, det er igen de her... Det er dem her, der er modspillet til søjlerne der op fra. Op fra loftet, lige præcis. Ja. Ej, det er spændende. Vi er rykket op i workshop-området. Ja, og det første, jeg lige vil spørge om, det er den her flotte trækvogn. Ja. Det er vores fantastiske vikingeskib, som danner ramme om en lidt anderledes byvandring, man kan opleve her i løbet af sommeren. Hver tirsdag og torsdag, der kan man melde sig til en byvandring ude i Odenses gader, ja. Hvor man kan opleve, i stedet for bare at høre om vikingetiden og vikingetidens Odense. Ja. Så det tager en over handel og... Oplever hvordan? Jamen, det er... Når vi for eksempel kommer ud til Nonnebakken, som jo er en vikingeborg, eller resterne af den, så får man nogle kapper på, og så kan man være med til noget krigertræning. Ej, hvor fedt. Og det tager os faktisk også til slutningen af vikingetiden med mordet på op i Albani Kirke. Ja. Det lyder jo sindssygt spændende. Ja. Hvilken aldersgruppe vil du sige? Det er det familier? Ja, det er okay. det henvender sig til familier. Og yes. Det er i princippet både fra altså, en 4-årig kan få noget ud af det, og en 18-årig kan få noget ud af det. Okay. Spændende. Hvad foregår der ellers heroppe i dag? Jamen heroppe, der har vi en workshop, som også tager udgangspunkt i vikingetiden. Ja. Og vi har den her gang taget udgangspunkt i vikingernes udstyr. Ja. Så vi laver vikingehjelme, eller det vil sige, det er masker, man kan lave i pap. Okay.
Og det er så meget sagt, at det kan være vikingetid. Det er meget tidlig vikingetid, for de fleste af de fund, det er baseret på. Det kommer fra Norge, og det kommer fra noget, der hedder Vendeltid, og det vil sige, at det er meget tidlig vikingetid. Okay, okay. Nu er vi jo på vej til børnenes baggård, som jo er lidt din hjemmebane. Men vi snakkede lidt om frivillige, og at det er hjerteblodet for jer, at de rigtig gerne vil have nogle flere frivillige. Vil du ikke det vil klare vi lidt gerne, om det? Selve børnemuseet med børnenes baggård og historiet, det stod færdigt i 2017. Ja. Og der oprettede vi en gruppe af frivillige, som er med til at formidle og levendegøre og gøre historien sådan nærværende og håndgribelig for turister, og især deltid for børn. Hvad indebærer det her med at være frivillig? Jamen, hvis man gerne vil være frivillig her, så kan man, bliver man en del af en, enten dem, der er, om man så må sige, på, altså foran kulisserne, altså ja. At man har dragt på og fra 1890, og man er enten snedkermester eller snedkermesterens frue, og sætter børn i gang med at lege og bære lækre kager ved komfuret, ligesom det komfur, vi så inde i udstillingen. Okay. Eller også så kan man være frivillig bag kulisserne, altså en praktiker, som hjælper os, hvis man ikke har lyst til at være på, men bare gerne vil være en del af et frivilligt team, som hjælper med at reparere tøj eller forskellige praktiske ting, som vi også har behov for. Hvis man nu sidder derude og tænker, det er lige det, jeg har lyst til, hvordan bliver man det så? Hvem tager man fat på? Jamen, der står noget information på vores hjemmeside, ja. Og ellers så kan man ringe til mig direkte, ja. Og få at vide, hvad man så kan gøre. Yes. Det lyder perfekt. Nu er vi på, det er jo en masse ægte baggård, vi er på vej over til. Det er det, ja. Og det er også en af de originale bygninger. Altså, man bliver overrasket over... Man bliver overrasket over, at der dukker en hel baggård op her. Det er jo ikke lige det, man forventer, når man kigger hernede fra. Nej, det er jo også... Hele det levende miljø, vi har lavet her, er jo også nyt. Det er jo kun fra 2017. Ja. Relativt nyt. Altså, ikke selve stedet, men konceptet? Nej, altså bygningerne, de er originale. De har ligget her altid. Okay. Men det, at vi har det her levendegørelse, det er nyt. Okay. Er det høns, der har været her? Der er høns. Der er høns. Vi kan godt se, om vi kan få lukket ud. Den ene, hun er blevet skrubt, så hun ligger på nogle æg, der ikke eksisterer. Okay. Det er din hjemmebane. Det er det, ja. Så hvis du bare viser os rundt. Ja. Skal lige se, hvor vi starter henne. Yeah.
Børnenes Baggård, og det er jo din hjemmebane. Det må man sige, det er. Er der noget, du gerne vil vise op som det første? Jamen, det er jo i princippet hele baggården, jeg gerne vil vise, fordi det er her, man kan få lov til at afprøve de ting, man blandt andet har set over i udstillingen. Så her må man kravle ind i hundehuset. Ja. Man må slå med søm, man må pumpe vand, og man må bruge tingene, man må afprøve tingene. Ja, det, der er fri leg her simpelthen. Det er der. Der er ikke sådan noget med don't touch, nej, alarm, alt muligt fisk. Der er ingen alarmer, der går af her. Okay. Det er der ikke. Og det er en, altså, det er en rigtig pumpe, det her. Det er en rigtig pumpe. Bare... Har du med? Du skal bare blive ved. Okay. Den er god nok. Og det var sådan her, hvornår foregik det her? Jamen, cirka? Det her hele baggården med snedkerværksted og lejlighed, det er omkring 1890. Oh, så der var man stadigvæk ude og pumpe sit eget vand op? Lige præcis. Og der var lokum i gården, som vi også har derovre. Lad os se, der røg. Og åbne kloakker. Det her, det er kloakken, så det er, eller åbne, som man simpelthen har haft vandet løbende i. Det kører så ned i en kun vandet, ikke noget andet. Altså, vi har jo vores lokum herovre, ja, som der er jo mange, der i byerne har haft lokum i gården meget langt op i tid, faktisk. Ja. Og det var den måde, man... Så når man skulle sine ting, så var det ned i gården og ind her, simpelthen. Ja. Midt om natten kunne man godt bruge den der natpotte, der stod under sengen. Men ja, ellers så er det på det lille hus eller på das. Hvordan med kloak her? Altså, der kommer nogle natmænd og der kommer natmænd, samler ind her. Blev det brugt til gødning, eller blev det bare kastet et eller andet sted her? Det ved jeg ikke. Okay, det er helt i orden. Hvor skal vi hen af? Jamen, vi kan gå hen og hilse på en af vores frivillige, på Bolette, som er i gang med at sidde og brodere. Og hun er en af dem, der sætter gang i aktiviteter med børnene. Okay. Og også i fuld kostyme. Ja, lige præcis. Det er jo snedkerens frue. Ja. Så jeg plejer at sige svigermor, for det passer bedre aldersmæssigt. og det er noget, de gør meget ud af, det er, at der er frivillige, der kommer og er med til at skabe noget miljø. Så. Lige præcis. Og også det her med, at vi sidder ikke bare og laver tingene, men sætter for børnene til at deltage. For eksempel har vi nogle tunge dyner fra lejligheden, som skal bankes. Ja. Så det kan man også. Det er også smart, man kan få børnene til at tage de blikter. Og hvordan vil børnene blive aktiveret her så? Jamen, jeg tror, Bolette, hun har nogle stykker af noget stof. Ja. Og så noget garn. Brodering. Og så nogle mønstre, hvor man så kan brodere sit navn på. Okay. Det må jeg sige, det er ikke lige der, jeg er allermest hjemvendt. Nej, det kan være, det er snedkerværkstedet. Det kan være, vi skal gå ind. Det kan være, det er snedkerværkstedet i stedet. Ja. Men ellers er det jo også, altså, jeg lavede sådan en her som eksempel på meget enkelt legetøj, ja, som børn, og det er sådan noget, som børnene selv kan lave, ikke? Okay. En knap og en snor. Selvfølgelig. Og så kan man få den til at snore rundt, hvis man ellers skal have den her. Og hvordan har børnene med det her, at altså, er de samarbejdsvillige, eller sidder de bare og kigger på iPad'en? Nej, okay. Det er der stort set ingen, der gør. Dejligt. Altså, så kan man få den til at snurre sådan her, og så siger den lidt. Ja. Og det er sådan et meget enkelt stykke legetøj, og børnene de bliver sådan lidt fascineret af det. Ja, det kan jeg godt forstå. Fordi det er ligesom med vores telefoner derhen. To blikdåser og en snor, ja, selvfølgelig. Man også kan lege med, ikke? Ja, det er, det skal vi næsten også overprøve. Så. Yes. Du har prøvet det. Du har prøvet det et par gange, kunne jeg forestille mig det der. Ja, altså du mener det her? Ja. Altså. Men det er jo sådan lidt afhængigt af, hvor gamle børnene er. Fordi der er nogle børn, som synes, det er sjovt bare at lege med vand. Så kan vi lave et foldet papirskib og sætte på. Altså, hvis de og få til at sejle ned af rendestenen. Ja. Ej, hvor sjovt. Nogle af de helt små, de synes også bare, det er sjovt at kigge på hønsene. Så er der nogle af de større, det kan jeg godt forstå. Som har nogle andre ting, som de synes er sjovt. Så det er sådan lidt aldersbestemt. Ja.
Ja. Yes. Ja. Det er lidt bedre med den store balje. Teorien var god. Vi har jo faktisk også en sådan overgang, så man kan komme tørskoet over rendestenen. Haha, smart. Ja, den er bare ikke så god, når man skal sejle med skibene. Nej. Yes. Nej. Men det her, det er jo snedkermesterens bolig. Ja. Og hans baggård. Og vi har jo så også hans værksted herinde. Der skal vi lige ind og se. Det er jo et rigtig snedker værksted, det her. Det er det. Det er snedkermesterens værksted. Og herinde, der er, ligesom i resten af baggården her, der kan man få lov til at bruge de remedier, som en snedker også har brugt. Ja. Hvorfor er der en snedker i baggården? Jamen, det er en... Det er noget, vi har fundet på. Okay, det er ikke repræsentativt for... Ikke for bygningen her, men der har været stort behov for i byerne, både snedkermestre, til at både lave og reparere møbler. Okay. Så derfor er det meget repræsentativt for sådan en by som Odense. Så ligesom når den her stol, den har fået et ordentligt tryk, er det så sådan en snedkern, man vil gå ned til? Ja, lige præcis. Okay. Måske ikke lige så meget, hvad hedder det, fletværket, men hvis der nu var et ben, der et skulle ben repareres, så kan en snedkermester reparere det også. Og derfor så har vi jo også sådan, at børnene kan prøve forskellige værktøjer her. Ja. Og der er jo mange, der ved, hvad en hammer er. Ja. Den kan de fleste afkode, og saven kender de fleste også. Men der er ikke ret mange, der ved, hvad man bruger en høvl til. Nej. Og et gammeldags bord. En boremaskine uden strøm. Det kan være, at vi skal have noget at bore i. Yes. Det er... Og det var simpelthen sådan her... Det var de redskaber, sådan noget gerne han brugte simpelthen. Ja, lige præcis. Det er jo lige før, hvad hedder det, elektriciteten. Det er jo ikke... Det er ikke så pænt, men det er til at finde ud af. Ja, det er det nemlig. Og det er simpelthen børnene, de kan komme ind, og de kan hamre, og de kan bore, og de kan... Præcis. De kan afprøve værktøjet herinde, og nogle gange har vi også, er det også muligt at lave sig et lille skib. Yes. Den der... Kan vi klippe der? Ej, jeg elsker det. Nå, okay. Og man kan også lave et lille skib her, ja, så man så kan gå ud og... Ja, nogle gange er snedkermesteren her jo. Ja. Og så kan han hjælpe og vejlede til, hvordan man kan lave sig et lille skib, som man så kan sejle med ude på ude i rendestenen. Og hvad så med børnene, når de er herinde? Altså, er de sådan...
lidt forsigtige, eller lever de så bare helt ind og begynder fleste, at hamre og lege? Lige så snart, at man får en hammer i hånden, eller en sav, eller noget af den stil, så lever de sig ind i det, for okay. Det er jo sjovt, og det er anderledes. Ja. Og det er ikke en aktivitet, man måske normalt forbinder med et museum. Nej, det er jo en anden, mere hands-on formidling. Lige præcis. Hvor ofte er snedkermesteren her så? Jamen, som udgangspunkt er han her med lidt god vilje en weekend om måneden. Okay. Der har vi i hvert fald aktiviteter her, hvor de frivillige, det er baseret på frivillige arbejde, ja. at de er her og levendegør. Så om det er at stå, at snedkermesteren står her og hjælper, eller om det er snedkerfruen, der står oppe i lejligheden og bærer småkager, eller er ude i gården og sætter gang i nogle lege eller husflid. Så også de frivillige, det er også nogen, der skal være klar til at aktivere børn og, ja, og hygge sig med dem. Præcis. Men det er jo selvfølgelig også noget, der bliver, vi sørger for noget oplæring. Ja. Så hvis man har en interesse i historie, og man har en vilje og en lyst til at være på, ja, men så er det også her. Og måske et lidt andet miljø, end det er jo 1890, så det er ikke et klunkehjem. Nej. Så det er ikke... Det er ikke alle steder, man kan okay. Yes. Og nu sagde du, der var lidt coronalukket rundt omkring os. Ja, altså lejligheden er lukket og er ved at blive gjort hovedrent, men det kan der jo sådan set også være en historie. Ikke mere, det ser ret fint ud deroppe okay. I køkkenet, så det kunne vi godt gå op og kigge på. Og så er der jo hønsene også. Ja. Skal vi lige gå op og kigge så bare på ja, køkkenet? Ja, I kan jo lige vurdere, om der er... Det er jo ret mørkt, så der er ikke noget elektrisk lys. Ah, okay. Ja. Men med det lys, der er i dag, så tænker jeg, at det måske vi godt kigger. Vi kan jo lige gå op og kigge, yes. Og så lige vurdere. Det er en stejl trappe. Ja, det er det. Og det her, det er en lejlighed fra hvornår cirka? Den er indrettet, så den står med interiør fra omkring 1890'erne. Okay. Så det er sådan et klunkehjem, som er middelklasse. Okay. Det er sjovt, det er jo så 120 år, men der er mange elementer, man godt kan genkende i en moderne lejlighed. Lige præcis. Altså. Der er rigtig meget af både porcelænet, fajancen og ja, køkkenredskaberne, som der er mange, der bruger stadig. Og så er der rigtig mange her på Fyn, som fortæller, at i deres sommerhus eller i deres, på deres gamle gård, ja, der står der stadig et smedjernskomfur. Et gammelt smedjernskomfur. Ja. Og det her, det var ligesom det, vi så oppe i udstillingen. Lige præcis. Men det her, bliver det brugt så? Det her, det bliver brugt. Og nu kan jeg nemlig også vise jer, fedt, hvorfor man ikke koger kartofler nede i... Ja, det kan jeg godt se. Nede i vandtanken. Ja, det kan jeg godt se. Jeg ved heller ikke, om jeg havde brugt et topvaskevand. Nej, det skal nok skiftes lidt en gang. Ja. Men det er jo så heroppe, at snedkerfruen også kan stå og bage småkager. Ja. Og det gør vi blandt andet også til jul. Ja. Så der er åben hele året rundt på Møntergården? Ja, på Møntergården, den har åben hele året. Okay. Og til jul med juletema så, eller? Ja, altså vi prøver lidt at følge, ikke nødvendigvis årets gang, men nogle, altså har nogle temaer, for eksempel til jul, der er ja, det jo selvfølgelig juletema.
men at vi har nogle forskellige temaer, som vi så koncentrerer os om. Så hvis man har set Møntergården en gang, så er det ikke det samme, man ser året efter? Ikke nødvendigvis, okay. Fordi hvis man nu kommer igen til, nu her i sommer har vi jo så en vikingeworkshop, men hvis man nu kommer igen til næste sommer, ja, så vil vi formentlig have på vores værksted nedenunder her, have en anden workshop. Okay. Og det kan også skifte fra weekend til weekend. Ja, og fra køkkenet til soveværelset. Det er lidt småt. Det er det, ja. Lidt små senge. Lige nu er snedkerfruen ved at vaske sengetøj, så det kunne vi se, det hang nede på snoren nedenunder. Okay. Så krøllehusmadrasserne, de er blevet lagt i sengen nu, og gardinerne og sengetøjet er taget af og er ved at blive vasket og hænget til tørre udenfor. Og det er simpelthen blevet vasket på gammeldags manér det hele? Nej, så, okay. Det er det ikke. Okay. Men det var her, du forklarede, at børnene de kunne komme op og så være med til at banke. Ja, dyner, præcis, fordi de dyner, vi har liggende i sengen normalt, de befinder sig nede på det moderne værksted lige nedenunder her, ja, og kan ligge klar til at blive banket. Det kræver lige, at det ikke regner. Okay, yes. Men det er godt, at vi kan udnytte coronatiden til at få coronaen. Ja, så må vi så godt få gjort noget, altså, så det er ikke bare. Så, og det er også derfor, at alle møblerne derinde står i. Først så rykkede vi alt ud til siderne, så det kunne gøres rent i midten. Og så nu har vi rykket alt ind på midten, så det kan gøres rent ude i siden. For et klunkehjem er overfyldt. Ja, det kan jeg godt se. Hvordan foregår den her lejlighed, når børnene er? Er det også til, at man rører ved alt, eller er der det lidt striks og regler her? Inde i stuen, når den ikke lige bliver gjort rent, så kan børnene lege med alle de ting, der er derinde. Okay. Der er nogle legeredskaber, der er også et fint kaffebord, der er dækket med porcelæn og fint service og lidt strikket grøntsager og lege med. Okay. Og det må børnene simpelthen, de må lege i møblerne, de må også tage serviset frem fra skabet, hvis okay, det er det, de vil. De må røre ved det hele, og så kan de jo tage noget klæudtøj på også, og klæde sig ud, som både drenge og piger har set ud i 1890'erne. Okay. Og jeg siger tusind tak, fordi du vil vise os rundt her på Møntergården. Det er jo sindssygt lækkert, at der ligger et museum her, som måske nogle gange bliver lidt overset, men har vildt mange spændende elementer, både for børn og for voksne, og historisk og ud og mærke. Det er i hvert fald lige så ofte de voksne, der deltager i aktiviteterne, som børnene også. Så der er noget for alle. Yes. Thank you.